Technical Trucker løbekap. Vi har forladet tre forskellige løbekasketter, som er ideelle til løb, selvfølgelig om sommeren specielt, når du ikke får solen i øjnene. Der er lavet de her meshpaneler på bagsiden, så du kan ånde rigtig godt igennem den, og selvfølgelig svedbånd på indersiden. Vi har lavet dem i tre forskellige design. Den her, som er selvfølgelig til dig, der gerne vil være lidt mere flashy, og den lidt mere casual looket løbekasket, og så har vi en med det, man kalder en flatbill, som er en lige skygge, måske lidt mere til hverdagsbrug, men alle sammen er fuldt tekniske og beregnet til løb.